Velkommen til alle jer, der lytter med her til aften på aftens webinar. Mit navn det er Jen. Jeg er 41 år gammel, far til 4, bor lidt uden for Slagelse. Oprindeligt set er jeg uddannet bankmand, har været i den finansielle verden i 9 år, hvor jeg sad som investeringsrådgiver og formuerådgiver, og har gennem de sidste 14 år arbejdet selvstændigt, hvor jeg har hjulpet folk med at tænke lidt ud af boksen i forhold til, hvordan man kan tjene penge, ud fra filosofien, at alle har brug for en indtægt, men det behøver ikke nødvendigvis komme fra et job. I foråret 2023, der satte min kone og jeg os et mål om at have 10 forskellige indtægtskilder. Og gør lige sådan her, så vi lige muter alle. Sådan der. Der satte vi et mål om at have 10 forskellige indtægtskilder. Og det var jo for at selvfølgelig have noget spredning på, fordi vi også godt kunne se, hvor økonomien bevægede sig hen. Inflationen stiger, madvarerne bliver dyrere, benzinen bliver dyrere. Man er mere risikabel som dansker i dag, end man var for 30, 40, 50 år siden. Hvor man, hvis man kigger endnu længere tid tilbage, egentlig var det nok med en indtægt, et job per husstand. Hvor i dag, og kigger vi bare 5 eller 10 år frem, så er det ikke engang sikkert, det er nok med 2 husstandsindtægter per husstand. Og det var ligesom det, vi begyndte at se, at der var en tendens til, at det var den vej, tingene bevægede sig, så vi blev enige om at lægge en plan for at have flere forskellige indtægtskilder. På det tidspunkt snakkede vi faktisk om, at trading skulle være en af de indtægtskilder. Jeg kendte kun til det overfladisk fra min tid i banken. Jeg havde aldrig selv siddet med det. Så det var selvfølgelig også noget, vi skulle introduceres til. Hvordan kommer man i gang? Og helt indledningsvis lød det for mig egentlig ikke, som om det var noget, jeg gad at bruge tid på. Men min kone synes, det lød ret spændende, så vi blev enige om at give det et skud. Og lad os se, det værste, der skete, det var, at vi blev klogere. Og vi gik stille og roligt i gang, og der gik ikke mere end 3 dage, så fandt vi ud af, at det her det var faktisk rigtig sjovt. Og lang historie kort, så indledningsvis, det vi egentlig troede bare skulle være en ekstra indtægtskilde, det blev i løbet af de næste 3-4 måneder faktisk til vores primære indtægt. Det I skal høre om i aften, det er en samlet platform, som vi gør brug af. SageMaster, som der står her, er en AI, hvor man kan handle på de forskellige finansielle markeder, både på forex-markedet og indeksmarkedet og på kryptomarkedet. Hvis man tænker, det er sgu da rimelig sort, det han siger der, hvad betyder det egentlig, så skal jeg nok komme lidt ind på det her i løbet af aftenens webinar. Så det var egentlig, kan man sige, det vi startede ud med, og så er der jo en kæmpe læringsplatform, hvor man kan dykke ned i og dygtiggøre sig, og det skal jeg selvfølgelig også nok komme ind på. Jeg kan lige starte med at sige, det her det er jo en kort introduktion, det er egentlig bare for at åbne bogen lidt op og sige, hvad findes der af muligheder. Til dem af jer, som tænker, I vil gerne dykke lidt mere ned i det, eller hvis der skulle opstå nogle spørgsmål, så kan vi sagtens sætte en individuel snak op efterfølgende, hvor vi kan dykke lidt mere ned i det, eller svare på nogle spørgsmål. Men lad os kaste os ud i det og kigge lidt på, hvad det er, vi skal snakke om her i aften. Indledningsvis vil jeg sige, den her, for dem af jer, der måske har set den før, jeg synes jo, den er fantastisk spændende. Det er en mand, der hedder Robert Kiyosaki, som har lavet en bog, der hedder Cashflow Quadrant. Og det er egentlig, hvor man har de her 4 punkter, som I kan se over på venstre siden, survival zone. Det er der, hvor man er ansat, hvor man bytter sin tid for penge. Eller længere nede, hvor man er selvstændig, man har sin egen virksomhed, men stadig bytter sin tid for penge, fordi hvis ikke du laver noget, så er der heller ikke noget kapital. Og 95% af alle mennesker ligger altså over i det man kalder survival zone, altså hvor man bytter sin tid for penge. Det, der er interessant, som han også snakker om i den bog, det er at komme over på højre siden. Enten komme over til business owner, hvor du altså ejer en virksomhed af en vis størrelse med en del ansatte, hvor at du altså ikke er afhængig af, at du selv skal være til stede for, at du kan tjene penge. Og så kommer vi ned på i højre hjørne, hvor at investor står, og det er der, hvor at dine penge begynder at arbejde for dig. Og det er noget af det, der er rigtig interessant, og det er noget af det, kan man sige, jeg egentlig allerede snakket om, dengang jeg sad i bankverdenen, når vi snakkede investeringer. Som sagt, da jeg sad som formuerådgiver, der sad jeg og rådgav de 10% af Danmark, i Danmark, der tjener mest. Så det var jo nogle ret store summer nogle gange, man kunne rykke rundt med, både investeringsmæssigt, men også i forhold til optimering af økonomien generelt set, i forhold til pension, i forhold til
hussituationen, belåning osv., men også i forhold til ren investering, aktier og hvad der ellers kunne være interessant for folk, investeringsfonde og sådan nogle ting. Så det er det her med at komme over et sted, hvor pengene arbejder for en, fordi at vi har alle sammen kun den tid, vi har. Og nu ved jeg selvfølgelig ikke, hvem det er, der sidder og lytter på her, men hvis man har børn, som jeg jo selv har 4 stykker af, både 2 voksne og 2 på 10 og 6, så betyder tid bare mere, end det gjorde, da jeg var i starten af 20'erne. Og det her med at kunne få tid til at gøre noget mere af de ting, man gerne vil, det er ret fedt. Og det var noget, jeg allerede, kan man sige, blev opmærksom på for efterhånden for 15 år siden. Så det var lige en kort introduktion til den. Endelig Google det, slå det op, Cashflow Quadrant, Robert Kiyosaki. Det er ret fedt, det er en ret tyk bog, men han forklarer det vanvittigt godt. Han har skrevet et par andre rigtig gode bøger også. Men det vi skulle snakke om i aften, som sagt, det er de forskellige finansielle markeder, man kan handle på. Fordi langt de fleste mennesker, jeg har snakket med, der har investeret, de investerer typisk i aktier. Og rigtig mange mennesker spørger jo mig, Jen, nu har du den baggrund, som du har inden for finansverdenen, hvorfor er det, du ikke selv investerer i aktier? Helt overordnet set kan jeg sige, at det som en gennemsnit aktie giver per år, det laver de fleste her mere om måneden på kryptomarkedet. Så det er en af de helt overordnede ting. For det andet, så synes jeg, at aktier er røvsygt. Jeg synes ikke, der sker nok, men det er jo min personlige holdning. Hvis man er til det lidt mere sikre i gåseøjne, for der er jo intet, der er sikkert, når man snakker investering. Det gør sig jo gældende med al slags investering, om det er aktier eller krypto, eller køb af ejendom, eller biler, eller hvad det er. Så er der jo ingenting, der er garanteret andet, end at hvis man ikke gør noget, så sidder man nøjagtigt det samme sted om et år, som man sidder i dag. Men de forskellige finansielle markeder, blandt andet Forex, som jo står for Foreign Exchange, som egentlig bare er valutamarkedet, valutakurser op imod hinanden, var egentlig det, jeg startede ud med for, nu nærmer vi os snart 2 år, lidt over mellem 1,5 og 2 år siden, og fandt egentlig ret hurtigt ud af, at jeg synes, det var rigtig sjovt, fordi der sker noget hurtigere, man kan ret hurtigt se noget kapital. Det jeg så også fandt ud af, fordi de fleste, der starter på Forex-markedet, de starter jo på en demokonto, de starter med at øve sig med det, jeg kalder matadorpenge, en demokonto, hvor man egentlig bare lærer, hvordan det hænger sammen, og lige så snart man kommer over og trader for rigtige penge, så er følelserne bare anderledes. Det man sidder med, når tallene er røde, så har man tendens til at gå lidt mere i panik, og når tallene er grønne, så har man tendens til at lukke det lidt for hurtigt, og ikke rigtig se, hvad det kunne blive til, selvom man har sat sine forskellige parametre på fra starten af. Så der er der altså en masse læring, man kan gøre sig, hvis man synes, det kunne da være rigtig spændende at lære at gøre det selv. Men det der også er fedt, det er, at vi er et sted nu læringsmæssigt, teknologimæssigt, hvor vi har AI, hvor vi kan gøre brug af teknologien til også at lave handler for os. Og der har vi altså set nogle ret interessante resultater. Den her AI SageMaster, som har kørt de sidste efterhånden 3 års tid, har altså ligget med et gennemsnit på 12,5% om måneden over de 3 år. Og det er i og for sig dem af jer, der måske er i kryptomarkedet i forvejen, ved også, at det har egentlig ikke været en super spændende kryptoperiode de sidste 3 år. Men den har alligevel ligget med et pænt gennemsnit. Når jeg siger gennemsnit, så er det klart, så kan det godt være, at nogle måneder, man har tabt 8-9%, og andre måneder har man tjent 40%. Men det har været et gennemsnit på 12,5% om måneden de sidste 3 år. Der er jo ingen, der ved, hvordan det kommer til at blive i fremtiden. Men det man kan sige, det er, at vi bevæger os ind i en lidt mere interessant periode nu på kryptomarkedet. Der er mange ting, der spiller ind der. Det bliver lidt lang tid, hvis jeg skal sidde og forklare det hele nu her. Men blandt andet det, at Trump er blevet præsident. Ikke at jeg vil gå ind i noget på som helst politik, hvad det angår, men han er meget kryptovenlig. Der sker rigtig meget i forhold til nogle af de større kryptovalutaer, nogle af de projekter, der ligger bag der, begynder at blive bakket op, også af den traditionelle finansielle marked. Bankerne, der er flere lande, som begynder at acceptere brugen af kryptovaluta. Jeg møder tit folk, som ikke forstår, hvad det egentlig er, det her med digital valuta. Der er ingen tvivl om, at kigger vi helt tilbage dengang, at man blev introduceret til dankortet, der var folk også skeptiske, fordi der var vores penge lige pludselig ikke længere kontanter, der var vores penge på et kort. Og det er lidt det samme, man står med i dag. Kryptovaluta kan man for øvrigt også få på et kort, jo på et Mastercard eller et Visa-kort. Eller da MobilePay blev introduceret, der var også mange, der var sådan lidt påpasselige til at starte med. Hvor er det egentlig, mine penge bliver sendt hen?
Så jeg tror meget på, at i løbet af de næste 5 til 10 år, så bliver krypto mere og mere accepteret og implementeret, både i det almene forretningsliv og i bankverdenen, hvilket betyder, at der er flere og flere mennesker også, der vil gøre brug af det. Og det er jo derfor, det er spændende nu, fordi selvom sådan noget som Bitcoin, som jo er den første kryptovaluta, der var, er efterhånden, jeg ved ikke engang, hvor mange præcis år, det tror jeg ikke, der er nogen, der 100% ved, men det er i hvert fald en måske 16-17 år, den har eksisteret. Det var jo dem, der var aller first mover på det, som jo, kan man sige, dem, der startede med det dengang, har tjent vanvittigt gode penge. Mange af dem i hvert fald har. Men der er mange, der tror, at det er for sent. Nu er det ligesom 16-17 år siden, det startede i gåsøjne. Men vi er stadig i en meget, meget tidlig fase, hvis man taler om det, der hedder Innovation Adaption Curve. Kan man også slå op, hvis man synes, det kunne være interessant. Simpelthen udviklingen. Hvor er vi så henne? Jamen, vi er stadig fra first mover ind i early majority. Det vil sige, at vi er stadig i en tidlig fase, inden majoriteten accepterer det som en gængs brug af valuta. For der er rigtig mange af dem, der er bakket op af virksomheder, der står bag, hvor der er reelle projekter, fuldstændig på linje med traditionelle virksomheder, som udsteder aktier. Man kan jo se herover til højre, at Bitcoin har jo faktisk overhældet sølv i samlet markedsværdi. Og bare til sammenligning for at forstå størrelsen af det, så er Bitcoin altså 6-7 gange så stor i markedsværdi som McDonald's på verdensplan. Så det er en vis størrelse, vi har, og det er bare én kryptovaluta. Selvfølgelig den største og den første. Udover det, udover de forskellige finansielle markeder, man kan handle på, så har vi her altså også en platform, hvor man har en tilgang til en masse uddannelse, både i forhold til, som jeg nævnte før, kryptotrading, forex trading, man har SageMaster, som er vores AI, man kan gå ind på decideret aktiemarkedet og handle, indeksmarkedet, generelt set få læring omkring business, generelt set, finansverdenen, hvordan laver man digital markedsføring, så hvis man har virksomhed i forvejen, godt kunne tænke sig at vide, hvordan bliver jeg mere synlig på de sociale medier, så er der altså også nogen, der underviser i det. Og så personlig udvikling. Og noget af det, jeg synes var lidt morsomt, første gang jeg gik ind og kiggede på de her forskellige kurser, der var blandt andet et kursus om yoga. Og så tænkte jeg, hvad filen har yoga med den finansielle verden at gøre? Men det gav faktisk ret god mening, da jeg så begyndte at dykke lidt mere ned i det, fordi det her med at få ro på i forhold til ikke at blive emotionelt involveret i de trades, man har. Og det er derfor, at langt de fleste har langt mere succes med AI, fordi den ikke er emotionelt involveret. Fordi den forholder sig kun til ligesom de parametre, der er sat ind, og så handler den ud fra det, hvorimod man, når man sidder som privatperson, godt kunne have tendens til måske lukke handlen lidt for hurtigt, eller blive usikker på den strategi, man har lagt. Så derfor var det rigtig meget, synes jeg, vigtigt også at få den personlige udviklingsdel med. Så der er altså en kæmpe læringsplatform, der ligger over 10.000 webinars, og der sidder over altså også professionelle trader og underviser live hver uge. Så man kan sagtens sidde og tænke, det virker overvældende med 10.000 webinarer. Ja, hvis man vil se det hele, så kan det være overvældende. Men det fede er, at man kan selvfølgelig gå ind og søge i søgefeltet på et specifikt emne, man gerne vil dykke ned i, og så laver man en læringssti, som man også kan se herude til højre. Der er 4 forskellige paths. Så der laver man simpelthen en læringssti. Jeg vil gerne lære omkring Forex. Så er der sådan en begynder læringssti, og så ser man nogle videoer der. Der er en 4-5 videoer, man ser der. Så det her med, at det simpelthen er sat op til, at man kan gå ind og vælge specifikke områder, man gerne vil lære, det er ret fedt. Hvis man vil dygtiggøre sig og vil lære det, der er ingen tvivl om, jeg vil til hvem som helst anbefale at dykke ned i og dygtiggøre sig og lære de finansielle markeder, hvordan man handler på dem. For det er fremtiden. Der er flere og flere mennesker, der gør det. Og der er rigtig mange mennesker, der ikke engang er klar over, at bankerne gør det jo. Når bankerne giver jer de her 0 eller 1% om året, så ligger de jo og handler på de her forskellige finansielle markeder, på forex-markedet, på indeksmarkedet, for jeres kapital, og så giver de jer en brøkdel tilbage. Og ikke nok med det, så kan man sige, så trækker de lige nogle gebyrer for kort, og gebyrer for oprettelse, gebyrer for straksoverførsel, og gebyrer for alt muligt andet, som i den sidste ende måske går lige op med den rente, I alligevel får på kontoen. Derfor er det interessant at begynde at dygtiggøre sig selv på de finansielle markeder. Med den fremtid, vi går i møde økonomisk, så er det tiden nu at gøre det, inden vi når hen til et sted, hvor det kan blive problematisk. Så har vi 2 applikationer, apps. Titan, som er der, hvor de professionelle tradere sender signaler på indeksmarkedet. Og der kan man blandt andet se den øverste her på appen til venstre, der står US 30, US 30. Og det er de 30 største amerikanske virksomheder. Så det kan man sige, det er jo lidt indirekte
aktiemarkedet alligevel, for det er jo, hvordan klarer de 30 største virksomheder sig samlet set? Er der en generel stigning eller et fald? Og det, der er ret fedt med trading, det er, at man kan tjene penge både på vej op og på vej ned. Så fremt man selvfølgelig har valgt den rigtige vej i gåsøjne. Hvis man siger, jeg tror, at den skal stige ud fra de analyser, man nu eventuelt selv har lavet, eller som de professionelle trader har lavet, simpelthen sidder og lavet en teknisk analyse. Det kommer vi ikke ind på i aften, men det er noget, man kan lære omkring. Og den faktisk stiger, og man har lavet en købsordre, så tjener man penge. Hvis man siger, jeg forventer, at den skal falde, så laver man en salgsordre, det der hedder en shorting. Og hvis den så faktisk falder, så kan man også tjene penge på vej ned. Det kan man også gøre på aktiemarkedet generelt set. Men det er de færreste, der sidder og gør det. Og langt de fleste, bare for at være helt ærlig, langt de fleste, der bare kaster sig ud i trading, de taber faktisk penge på det. Grunden til, at de gør det, er på grund af det, jeg sagde før. De har ikke dygtiggjort sig først, øvet sig først, og de har for mange emotionelle følelser involveret i deres trades, og de bliver utålmodige. Fordi det her det er ikke et quick fix. Det her det er noget, der tager tid at lære. Men det fede er, der hvor vi er teknologisk med AI i dag, så mens man lærer det, hvis man synes, det kunne være spændende, så kan man med AI'en faktisk tjene penge på blandt andet kryptomarkedet. Og det er jo noget af det, jeg synes, der var lidt fedt. At vi faktisk kan tilbyde det til folk i dag. Der er selvfølgelig heller ingen garantier på kryptomarkedet, men vi har bare set en tendens over de sidste 3 år, hvor vi har ligget med et fornuftigt gennemsnit. Og igen, der er ingen garantier for, at vi kommer til at se det i fremtiden. Der er bare, kan man sige, noget statistik, der taler for, at vi er inde i en mere interessant kryptoperiode nu, de næste 3 år, end vi var de sidste 3 år, kvæg hvordan det så ud for henholdsvis 4, 8 og 12 år siden, hvor der har været nogle af de samme tendenser, som vi ser lige nu. Så er der shift ud til højre, som er på forex-markedet, og det er jo også nogle professionelle trader, der sender signaler, blandt andet på euroen mod dollaren, eller dollaren mod euroen i det her tilfælde. Det kan være den japanske yen mod den australske dollar, så man kan sige, at man er egentlig ikke begrænset af, hvilken valuta det er, man vil trade mod hinanden, men samme princip, man kan ligesom gå ind og lave en analyse af, vil den stige eller falde, og der har man som sagt også de her professionelle traders signaler til at kunne kopiere. SalesMaster AI kan jo så i bund og grund sættes op på krypto, som er det langt de fleste starter ud med. Der opretter man en krypto wallet, og noget af det, jeg meget lægger vægt på at forklare folk, det er, firmaet her er ikke et firma, hvor du skal sende dem nogle penge, og så gør de et eller andet magisk med dem, og så får du forhåbentlig det tilbage. Firmaet her er en platform, hvor du har undervisning, og hvor du har AI, det vil sige teknologi, det vil sige, det er det, man kalder SaaS-produkter, Software as a Service. Så det er en platform, du køber adgang til læring og AI, som du kan bruge til at handle og lære at handle på de finansielle markeder. Alt hvad der hedder selve investeringen, om det så er på forex-markedet eller på kryptomarkedet, det har du på din egen konto. På kryptomarkedet har du din egen krypto-wallet, det er der pengene står. Det er kun dig, der har adgang til dem. På forex-markedet har du din egen account hos en broker, som du selv vælger, og det er der, dine penge står. Og der kan man enten gøre det på en demokonto, en live account, hvor man trader for sine egne penge, eller man kan gøre det på en funded account, hvor man trader for andres penge, mod at de beholder noget af profitten. Der er så nogle fordele og ulemper ved de forskellige modeller der, men det er altså noget, vi kan tale ind i, hvis der er noget, du tænker, der kunne være interessant for dig at høre mere om. Men det er ret vigtigt for mig altid at understrege, at pengene står altså på ens egen krypto-wallet. Det er kun dig, der har adgang til den kapital. AI'en er koblet via det, der hedder en API, som er et program, der egentlig kan lave handler, men den kan ikke gøre noget andet end det. Så den kan lave handler, den kan ikke hive penge ud. Så nogle gange så spørger folk mig, hvordan får jeg pengene ud igen? Jamen, du vil jo heller ikke spørge, hvordan får jeg pengene ud igen nede i din bankkonto. Du går ned og hæver dem med dit kort. Det kan man også gøre på kryptomarkedet. Du kan få tilkoblet et kort, gå ud og bruge det i butikkerne. Jeg spørger nogle gange nede i Bilka, tager I krypto? Så siger de, nej, det gør vi ikke. Så siger jeg, jo, I gør. Og så betaler jeg med kortet. Fordi langt de fleste ved det ikke i dag. Men der er ingen tvivl om, at vi er et sted nu, hvor flere og flere mennesker begynder at blive lidt oplyst omkring, hvilke muligheder der findes på de forskellige markeder. Helt oprindeligt set, så var tanken jo med krypto ikke at skulle undlade skat. For der er ingen tvivl om, alt det man tjener på kryptomarkedet, uanset om det er krypto, eller forex-marked, eller indeksmarked, eller aktier, så er man selvfølgelig skal man selvfølgelig indberette til skat. Hele årsagen til det oprindeligt set blev startet, var jo det her med, at man vil give folk magten tilbage over sin egen kapital. Fordi bankerne er også en privat virksomhed, der skal tjene penge. Og der er ingen tvivl om, at langt de fleste mennesker, det ved jeg ikke, måske flere i dag i hvert fald, er ikke nødvendigvis super tilfredse med deres bank.
Og det her med at kunne ikke skulle blive ringet op, fordi der lige er kommet 200 kroner fra en veninde, eller en ven, fordi man har været ude at spise, og så delt regningen, og sige, hvor de der penge, du har modtaget der, hvor kommer de fra, hvad handler det om? Der er så meget i dag, og det er jo lidt sjovt, når man kigger på de hvidvaskningssager, bankerne selv har, og I kan godt høre, at jeg er ikke super fan af banker i dag. Det er jo så fantastisk morsomt at komme fra den verden, og så bare have vendt 180 grader og sige, jeg er så super fan af, at der findes alternativer til, at vi selv kan få magt over vores økonomi. Og det er blandt andet en af de her muligheder. Og så er der selvfølgelig, hvis vi kigger på trading-delen på krypto, der er ingen performance fees. Det vil sige lige meget, hvor godt den klarer det, så skal man ikke betale mere. Der er ikke noget management, det vil sige, du skal ikke selv ind og hele tiden gøre et eller andet. Der er ikke noget investering, som jeg nævnte før, i SageMaster. Det har du på en ekstern wallet, hvor det kun er dig, der har adgang. Og der er meget sikkerhed omkring de her krypto-wallets. Det er som sagt din konto, så du vælger, hvad du vil gøre med den. Du vælger, hvor meget du vil investere. Du vælger, hvordan du vil sætte det op. Og det er noget, vi som affiliate partner kan hjælpe med at få sat op, hvis man ønsker hjælp til det. Så det handler i bund og grund om bare at gøre det mere simpelt at handle på de finansielle markeder. Noget af det, jeg synes var vanvittigt interessant, og som faktisk først kom efterfølgende, efter jeg havde været i gang med noget tid, det var den her AI, som hedder MasterGPT. Mange af jer kender sikkert, eller har hørt om ChatGPT. Det er lidt samme koncept her, men hvor man kan stille spørgsmål i forhold til de finansielle markeder, i forhold til krypto, i forhold til nogle af de her AI-strategier, man måske har sat op på kryptomarkedet. Hvordan går det med den lige nu? Det, der er ret fedt, det er, at man kan herinde også skrive på dansk. Jeg tænker, det kun er danskere, der sidder på i dag, men man kan også skrive på norsk, og jeg kan ikke huske, den kan 12-14 forskellige sprog. Men på dansk kan man i hvert fald skrive til den. Og hvis man så slet ikke kan forstå overhovedet, hvad den siger, så kan man sige, kan du ikke lige forklare det igen, men forklare det lige som hvis jeg var 10 år. Og så forklarer den det ud fra typisk noget med Lego-klodser eller en slikbutik, hvor den prøver at forklare, så det giver mening. Og det er det, der er ret fedt, synes jeg, at jeg kunne godt forestille mig, mange af dem, jeg har snakket med, har på et eller andet tidspunkt måske siddet nede i banken, enten hvis man skulle købe hus eller bil eller et eller andet, eller en pensionsopsparing og skal gennemgå. Der bliver brugt nogle termer, som de fleste mennesker ikke nødvendigvis forstår. Ligesom da jeg startede mødet her til aften, og jeg nævnte Forex og Index og krypto, og der er nogen, der sidder måske allerede der sidder og tænker, det forstår jeg ikke. Så er det vanvittigt vigtigt at være nysgerrig, vanvittigt vigtigt at dygtiggøre sig. Det koster ikke noget. Man kan altid dygtiggøre sig. Man kan sige, at platformen her koster selvfølgelig noget, men der får man altså også adgang til, som jeg siger, over 10.000 webinarer, over 30 professionelle tradere, der underviser på ugentlig basis, der sender live signaler, og man har adgang til AI faktisk på flere finansielle markeder. Så det er altså, og sammenlignet med, hvad den type undervisning koster andre steder, så er vi altså nede i omkring halvdelen. Så det er ret godt givet ud. Kigger vi generelt set på SageMaster, så blev der i 2023 samlet lavet transaktioner for lidt over 100 millioner dollars. Og bare året efter, altså sidste år, for over 1 milliard dollars. Så der kan man også se volumen af, hvad der er sket på bare det år. 4 millioner ordre eksekveret i 23 og 14 millioner ordre eksekveret i 24. Det er noget af det, jeg synes er ret interessant. Hvor er det, vi er på vej hen? Der er flere og flere mennesker, der begynder at få øjnene op for det. Jeg kan fortælle, firmaet her har samlet omkring 300.000 brugere på verdensplan. Så det er også en vis størrelse. Der er ingen tvivl om, at der er visse områder i verden, hvor det er meget mere udbredt, end det er i Danmark. Fordi danskerne, som altid, er mere skeptiske. Det har de været i mange sammenhænge, også til, som sagt, da dankortet kom, Visa-kortet. Men der er ingen tvivl om, jeg synes altid, skepsis er interessant. Fordi skepsis, hvis det er en sund skepsis, så ligger det op til spørgsmål. Og det er jeg altid super nysgerrig på. Hvis folk har spørgsmål, kan man altid stille dem, for der findes altid et svar. Og så kan man jo selv finde ud af med sig selv, om det svar matchede det, man havde forventet eller ønsket, og om det er noget, der kunne være interessant for jer eller ej. Så bare lige for at opsummere det hele her, så er der inde på SageMaster en markedsplads, hvor der er forskellige providers, som det hedder, forskellige professionelle tradere, man kan følge. MasterGPT, som er den her chat-funktion, hvor man kan snakke med AI'en og bede den om at analysere markedet. AI Basket er faktisk vanvittigt interessant, fordi det er lidt ala en puljeinvestering, hvor du har en pulje af forskellige kryptovalutaer,
Det kunne være for eksempel Bitcoin, Ethereum, Solana, XRP og Binance, som er en af de baskets, der er derinde. Det fede med det er, at så får du spredt din risiko. I stedet for kun at have en specifik, så får du lige pludselig noget spredning på. For det er klart, jeg vil aldrig nogensinde anbefale nogen at smide alle æg i en kurv. Jeg vil heller aldrig nogensinde anbefale alle at investere alt de har et sted. Spredning er altid godt. Det er derfor, vi selv talte i 10 forskellige indtægtskilder. Men det her med at tænke i flere indtægtskilder, kan jeg klart anbefale. Om det så er, hvad end det er, om du sidder og hækler strømper, hvad end det er, hvis du køber gamle møbler og sætter det i stand og sælger det igen. Uanset hvad, tænk i, hvad er der for nogle nicher, områder, hvor at der er noget interesse, hvor man kan tjene nogle flere penge. Og der er ingen tvivl om, de finansielle markeder med alt det, der er tilgængeligt i dag, uddannelsesmæssigt, læringsmæssigt og teknologisk, så er vi altså et sted, hvor at langt de fleste mennesker i dag godt kan være med. Så har vi AI Grid. Jeg manglede lige at sige noget med AI Basket. Noget af det, der er også interessant, ud over spredningen, det er, at den laver automatisk rebalancering en gang om ugen. Hvad betyder det så i praksis? Jamen det betyder, at hvis man har de her 5 forskellige kryptovalutaer, og den ene af dem lige pludselig stiger, lad os sige 10% på en uge, så tager den altså de 10% og balancerer det ud, så der hele tiden er samme fordeling mellem de forskellige coins. Og det er selvfølgelig interessant, fordi så har du har en lavere risiko, fordi fordelingen bliver spredt ud, så du ikke lige pludselig har en valuta, der udgør 90% af din portefølje. Og samtidig får du mere kapital ud på de øvrige coins, så de har et større udgangspunkt, de kan stige fra. Så det er noget af det, der også er interessant. Så har vi AI Grid oppe i højre hjørne. AI Grid handler på grafen. På de udsving, der er i grafen. De fleste, der måske har handlet med krypto før, har lavet det, man i kan man sige, vores verden i gåseøjne vil kalde buy and hold. Man køber, og man holder og håber på, at man rammer de rigtige tidspunkter. Men der er jo ingen, der ved, hvad de rigtige tidspunkter er. Så det kan i bund og grund være når som helst. Men hvis man køber og holder, så kræver det i bund og grund, at du rammer de rigtige tidspunkter. Eller i hvert fald, at du køber på et billigt tidspunkt og sælger på et dyrere råt tidspunkt. Men igen, det er der ingen, der ved. Så det, der er interessant, det er, at man ved med alle investeringer, er der udsving. Så om udsvinget ligger nogenlunde vandret, om de ligger opadgående eller nedadgående, så er der udsving. Og det er der AI Grid er interessant, for den handler inden for et barriere, der hedder upper limit price og lower limit price. Og de udsving, der ligesom er derimellem, kan den handle. Og der har man på griden altså også det, der hedder trailing up, som betyder hele det her grid, hvis man har en opadgående grid, faktisk kan lave handler med opad også. Hvis det bliver lidt teknisk nu, så er det helt okay. Bare tænk, at hvis det er første gang, I hører om det, så er det ikke så langt de fleste mennesker, som forstår alt, hvad jeg siger, og det er helt okay. Ligesom når man sad i første klasse og skulle lære plus første gang, plus og minus, så havde man måske tænkt, hvordan filan skal jeg nogensinde lære det her? Gik man ud af 9, og så havde man rigtig meget styr på plus og minus. Det er ikke fordi, jeg siger det her, det skal tage 9 år. Men der er ingen tvivl om, når man hører det igen og igen og igen, så er det noget, der er forholdsvis simpelt. Fordi det her, det er de helt basale ting. Og man kan sige, mange bliver nogle gange, det ved ikke, man kan sige. Nogle gange oplever jeg, at folk bliver lidt skræmt af at sige, men det er klart, du kan forstå det, for du har en bankmæssig baggrund. Der vil jeg sige, at vi har altså rigtig, rigtig mange brugere, som har alle mulige forskellige baggrunde. Alle mulige forskellige alder, og jeg vil lige vil sige, alle mulige forskellige køn. Det kan man godt sige i disse tider. Så der er ingen tvivl om, at udgangspunktet er egentlig ens for alle, og det er også derfor, at platformen her er så vanvittigt god, fordi den netop er sat meget pædagogisk op i forhold til læringen. Så har vi DCA ned i højre hjørne, som egentlig meget godt arbejder sammen med marketplace providers. Det er altså de her professionelle trader, hvor man kan se deres statistikker, så man bedre kan se, hvad man ønsker at sætte op i forhold til. Så hvis du hellere vil Forex og indeksmarked i stedet for krypto, ingen problemer. Det kan man også godt gøre med SageMaster. Der har man professionelle trader, der som sagt sender signaler, og så kan man sætte den op på at kopiere de specifikke signaler med de indstillinger, man nogle gange ønsker. Og der er også nogle presets, det vil sige, at firmaet har forudstillet nogle indstillinger, som man kan vælge at bruge. Vi anbefaler altid på Forex og indeksmarkedet, start med at øve jer på en demokonto. Så I ser, om den strategi, I bruger, giver profit. For der er ikke noget værre end at starte ud med rigtige penge, og så tage penge fra starten af, fordi man ikke lige har testet det ud. Så det anbefaler vi altid, prøv det af med en demokonto. Fordi det svinger.
På kryptomarkedet starter de fleste typisk med at sætte rigtige penge ind fra starten af, og det vi oftest oplever er, at folk starter måske en gennemsnit med en 10-12.000 kroner, og så derefter, når de ser, hvad den kan efter nogle måneder, sætter de måske noget mere kapital ind. Men man kan også bruge det som en månedlig opsparing, hvor man sætter 500 eller 1000 kroner ind om måneden, og lader den arbejde med de penge også. Så det er meget, meget simpelt. 3 simple steps. Find ud af, hvilken strategi du gerne vil have. Brug third party, tredjeparts, API, som jeg snakkede om før, hvor man kan connecte den til sin egen wallet. Så connecter man den, og så kan man egentlig bare styre den, gå ind og holde øje derinde, hvordan har den klaret sig, man kan nemt stoppe den, der er ingen binding på. Firmaets filosofi er jo, at man behøver ikke binde folk til noget, der virker. Så hvis man ikke synes, man har de resultater, man gerne vil have, så kan man selvfølgelig stoppe den. Det vil selvfølgelig være ærgerligt, hvis at man så kort tid efter ser markedet ændre sig. Jeg plejer altid at sige, som med al investering bør man jo ikke, det vil man heller ikke gøre med aktier efter 14 dage, sige, det gider jeg ikke alligevel, så har man højst sandsynligt tabt penge. Men giv det de der 2-3 år. Se hvad det kan, fordi over tid, det er i hvert fald det vi har set historisk set, så er det altså profitabelt. Og så er der jo altså lige pt. Et begrænset tilbud, hvor at hvis man køber den samlede pakke, hvor man faktisk har adgang til alle webinarerne, alle de professionelle traders, signaler, undervisning og flere AIs både til forex-markedet og til kryptomarkedet, så får man altså også gratis adgang til den her DigiBasket Academy, som er den her puljeinvestering, hvor den automatisk kan rebalancere. Den koster normalt $700 i tilkøb, så det er altså 4.500 kroner lige omkring. Så det er ret fedt, at den egentlig er med i prisen der. Men inden vi slutter helt af, så kunne jeg godt tænke mig lige at høre fra en, som selv har brugt platformen her, så det ikke kun er mig, I hører på i aften. Vi har nemlig Julie med på kaldet, så Julie, hvis du vil unmute dig selv og lige få video på, så kan vi jo lige dykke lidt ned i dig og din kæreste. I har jo også brugt platformen her et stykke tid. Kan du ikke fortælle lidt omkring, hvem du er, hvad du har lavet tidligere, hvorfor I valgte indledningsvis at gøre brug af den her platform, og hvad dine tanker er omkring det i forhold til fremtiden? Jo, jamen hej alle sammen. Jeg hedder Julie, jeg er 31 år, og som Jen lige sagde, kærester med Patrick. Sammen har vi 2 børn, en på 4 og en på 2 år. Og oprindeligt så er jeg uddannet procesoperatør, hvilket jeg har arbejdet med igennem de sidste 10 år, hvor jeg blandt andet har arbejdet treholdsskift, aften, dag og nat, hvilket slet ikke fungerede længere for os, da vi fik de her kære børn. Vi drømte om, hvilket var grunden til, at vi startede med det her, vi drømte om at tage ud og rejse med vores børn i mere end bare de her 14 dage om året. Så det skulle være nogle måneder eller et halvt år. Og det lavede vi et regnestykke på, hvor vi også ret hurtigt kunne se, hvad det ville komme til at koste. Og det gjorde egentlig, at jeg startede med at kigge ind i aktier i forhold til at kunne lave en investering på det, samtidig med at vi sparede op fra vores løn. Men vi kunne også godt se, at med de midler, vi havde til rådighed på det tidspunkt, i forhold til at kunne smide ind i de her aktier, så ville det også tage mere end bare de her 3-4 år i forhold til vores udsigter til, hvornår vi gerne ville ud og rejse med ungerne. Og whoopty, så dukkede der en story op på Instagram fra min gode veninde Mynte, som også er en del af det her team, men som jeg kender fra vores mødergruppe af. Og hun havde delt noget omkring med det her trading. Og ærligt, jeg kendte overhovedet ikke til trading i forvejen, havde aldrig hørt om det, så jeg vælger at skrive til Mynte og spørge, hvad det er for nogle aktier, hun handler med. Fordi at det så da godt nok noget mere interessant ud, end det jeg selv sad med. Og det var selvfølgelig ikke aktier, det var trading, som noget af det Jen også lige har præsenteret her. Så Patrick og jeg, vi hoppede på et kald med Mynte og Jen, hvor vi fik det forklaret. Og selvom at vi overhovedet ikke forstod noget af det, altså sådan, ja, vi kendte jo ikke rigtig noget til det, men vi kunne forstå potentialet i det, og ærligt, så synes jeg ikke rigtig, at jeg havde råd til at sige nej til den mulighed i forhold til det, vi drømmer om. Så vi sagde ja, men også med en dyb tillid til, at på trods af, at jeg ikke kunne finde ud af det, så skulle jeg nok lære det hen ad vejen, og ellers så sad der et fællesskab bagved, som kunne guide os igennem det her, hvis vi havde brug for hjælp undervejs, og det har vi helt klart gjort brug af. Og selvom at vi som udgangspunkt startede her for at lære at trade, så blev vi ret hurtigt inspireret af det her fællesskab, der fulgte med.
Fordi de her mennesker her, de turde drømme stort, hvilket jeg har været med til at gøre, at vi også turde begynde at drømme stort igen. Så her står vi et halvandet år efter, og har allerede fået opfyldt nogle af de her drømme her, som er gået langt hurtigere, end hvad vi overhovedet turde håbe på, da vi startede. Vi har blandt andet vores unger hjemme. Vi har taget dem ud af institution, passer dem herhjemme. Vi har sat vores hus til salg på baggrund af at ville realisere de her drømme om at komme ud og rejse. Så det håber vi kommer til at ske her inden for nogle måneder. Og det kan godt være, at vi ikke har tjent flere millioner endnu på det her, men vi sidder altså her med et fuldstændig vanvittigt produkt, der gør, at vi kan tjene penge, uanset hvor vi er henne i verden. Og på baggrund af det her fællesskab har valgt os at turde kaste os ud i de her drømme. Og uden at vide, hvorfor I alle sammen sidder her hver især i dag, forestiller jeg mig, at I alle sammen er nysgerrige på, hvordan tingene kunne se anderledes ud. Så jeg får bare lyst til at sige her til sidst, at grib nu de muligheder, der er. Fordi hvad er det bedste, der kunne ske ved det her? Det er, at det potentielt jo kunne se fuldstændig anderledes ud i jeres liv om nogle år. Så det var lige lidt fra mig, og tak fordi I så med alle sammen. Hej! Så det var en kort introduktion til jer her til i aften. Jeg håber, at nu gik jeg lige et par minutter over tid. Jeg håber, at det gav nogenlunde mening, om ikke andet. Det var en lille smagsprøve på, hvad det er. Hvis I synes, det kunne give mening, at tage en ny snak, hvor vi kan dykke lidt mere ned i det, have en snak omkring, hvorfor kunne det være interessant for jer. Hvis I har nogle spørgsmål, så tager vi også gerne en snak. Og ellers så vil jeg bare ønske jer en fantastisk aften videre. Der er jo stadig nogle timer tilbage af døgnet. Ha' det super dejligt. Vi ses. Hej hej.